하시웨시 하시웨시 앵이래시 왜 앵이래요? 안나가 유라수 Hvor skal vi hen? En skolelegeplads. Og til en skolelegeplads ja. 1, 2, 3 Fuck it. My darling, I love you, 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 I love you. Så er det kravle op nu? Er det helt alene? Hvordan kan jeg nu op? Kan du huske, kan du huske det? Hvordan du kravle op lidt, skat? Du kunne det dengang? Ja. Mhm. Tama namin pinagsikakpan kaslasinan. Altså. Okay. Er det klart? Er det med en lille abekat? Ja. Okay. Ja. Nej. Jeg tror, hvis du kan træde herned. Gå bare. Kom, jeg tror godt. Du kan bare træde ned. Sådan der. Se. Det der. Tro på dig selv, ikke også? Ja. Er det der? Jeg tror på selv. Bare lige nu går. Juhu! Ja, du er den sejeste lille. Den sejste. Der kan bare det sejste. Kisam ni kata man asami esa taman asigarwak kallonis man tamasik asinginam teslimadin wow Ui. Skal far hjælpe dig? Ja. Kan hvis du lige vende om lidt? Ja, det kan også gøre på sammen. Så er det fint nu? Ja. Ja, okay. Skal jeg faktisk gå op lidt? Ja. Okay. Bagved. Ja. Okay. Kasi durami. Dahil no kaso. Suka-sukurong itchimi. Ha? Kæmpe Papa. Hvad? Op og ned. Vi har det klattelske. Wanam piyari sa pa. Anan. O si durami. Ta piyari sa pa kaman. Baka rasal tessa. Ano hindi kisasi? O si lakas ni. Okay, stop. Vi kan også bare lade den køre. Okay, skal vi stoppe det? Ja. Okay, jeg stopper det. Kusinen står af sig selv. Mhm.
skal vi hen nu? Og til far. Skal vi over til far? Ja. Kan du komme ned helt selv? Ja. Og det bliver en stor dreng? Ja. Det er rigtigt. Apika, jeg ret sikker. Er det min lille apikat? Masakinen on Garsu. Eller skal vi købe noget out ned først? Eller skal vi bare hjem til far? Bare hjem. Okay. Vi tager bare hjem til far, okay? Wannu isa qammaqpugun ta masak qaman titartaruyortu masak annara leperantim titartasimagamminga wasitan leperan liska Lad dem se den der. Har du lavet den til mig? Ja. Øj, den er godt nok flot lavet. Hvor er en man. Google at slå Dragon Ball Z titartaruyor. Hvad er det nu, vi er i gang med nu? Vendespil. Vennespil. Okay, er det min tur nu? Ja. Okay, så tager den her. Jeg tabte. No! Yeah, jeg fik 2 rigtigt. Så er det min tur igen. Den her, og så den her. No! Så. Okay, så er det min tur. Hvad er min tur nu? Din tur, ja. Nej, det er din tur. Nå, det er min tur. Ja, det er rigtigt, jeg vandt. Så den her. Sådan her. Fuck ham bare det der, var. Så den der. No! No! Min tur igen. Ja. Ja, jeg vandt. Nej, jeg vandt. Jeg vandt. Jeg vandt. Nej, jeg vandt nu. Ja, jeg vandt, lige skat. Nej, rigtig ne. Spil. Ja. Man vil også original bare. Befiskratsin narniasakku. Han er vigtig. I dag er det lidt dårligt. Der er i sin nationale. Du klæder. Det kan det jo. Kan se bye bye. Bye bye.